Sæt dig i Varasana, en siddende stilling. Fra Varasana, din siddende stilling, sætter du håndfladerne til underlaget, kravler knæene lidt tilbage. Holder maven stærk, ryggen stærk. Tag en indånding, skubber gulvet væk. Udånding, strakte arme, synk ned mellem skulderbladene. Indånding, løft op. Udånding, synk ned. Indånding, løft op. Underdrej tæerne. Find dit hundestræk. Skub sideknuderne godt op imod himlen. Og sæt knæene tilbage til underlaget. Herfra træder du højre fod ind mellem dine hænder. På en indånding løfter du armene op imod himlen, Anjani Asana. Udånding rækker armene ned langs siden om bag dig, fletter fingrene, og på en indånding løfter din brystkasse op imod himlen. På din næste indånding rækker armene op mod himlen herfra. Udånding armene frem foran dig, højre arm under venstre, Garudasana, indånding albuerne op. Slip kæben, aktive ben. Udånding, find tilbage til underlaget, sæt håndfladerne i gulvet, træd højre fod lidt ud mod højre, venstre hånd lidt ud mod venstre, løft det bagerste knæ og ræk din højre arm op imod himlen, ræk en anelse bag dig og mod venstre. Træk vejret. Ræk armen tilbage op og ned mod gulvet her, hænderne på hver side af forreste fod, hundestrækket. Indånding, løft sideknuderne godt op. Udånding, knæene tilbage til underlaget. Træd venstre fod ind mellem hænderne. Løft armene op på din indånding, Anjani Asana. Udånding, armene ned langs siden, flet fingrene modsat, og på en indånding løft din brystkasse op. Hold stillingen lidt. På din næste indånding ræk armene op og frem foran dig, venstre arm under højre, Garudasana, indånding, albuerne op. Træk vejret. På din udånding kommer du tilbage til underlaget. Sætter fingerspidserne tilbage til gulvet. Tripper den venstre fod lidt ud, den højre hånd lidt ud. Løfter det bagerste knæ. Rækker venstre arm op mod himlen, op langs øret og ræk en anelse bag dig til din venstre side. Find tilbage til underlaget endnu en gang og træd tilbage til dit hundestræk. Næst håndfladerne op med sideknuderne. Ræk frem til plankens stilling, udånding ned på maven. På en indånding løft til kobraen. Træk vejret og vend tilbage til dit hundestræk. Håndfladerne næstet, sideknuderne op, indånding her. Udånding træd frem til forkanten af yogamåtten. Åbn bryst og hjerte på din indånding. Udånding fold fra hoften. Indånding ræk armene op imod himlen, root to rise. Udånding hænderne samlet foran hjertet, sæt dig ned i knæ og twist til venstre. Indånding stræk armene, stræk benene, ræk til himlen. Udånding hænderne foran hjertet, twist til højre. Indånding Utkatasana, stolende stilling, armene op langs ørerne. Udånding armene ned langs siden. Bliv ned i knæ. Indånding armene op langs ørerne. Udånding tilbage til underlaget. Indånding åben, bryst og hjerte. Træd tilbage til plankens stilling. Synk hele vejen ned på maven. Indånding til din kobra. Udånding tilbage til hundestrækket. Indånding løft dit højre ben op imod himlen. Før foden frem ind imellem dine hænder på din udånding.
Bagerste hæl halvt ind og ned. Indånding, kriger 1. Armene op langs siden. Udånding, armene ned langs siden. Flet fingrene på ryggen, præcis som før, og på en indånding løft din brystkasse. Bliv her lidt. På din næste indånding, armene op imod himlen. Udånding, armene frem foran dig, højre under venstre, Garudasana, indånding, løft brystkasse og albuer. Med armene krydset, fold ned i Humble Warrior. Måske lader du skulderen hvile på indersiden af knæet. Træk vejret. Sæt håndfladerne til underlaget og træd venstre hånd lidt frem, som du trækker højre ben tilbage i en sideplanke. Rækker højre arm op imod himlen, og på en udånding op langs øret, løft hoften op, træk dig selv langt. Indånding, armen op til himlen, tilbage til underlaget. Planken stilling, hele vejen ned på maven. Indånding, kobraen. Find dit hundestræk. Næst dine håndflader. Indånding, venstre ben til himlen. Udånding, foden ind mellem hænderne. Kriger 1. Indånding, løft dine arme op imod himlen. Ræk armene ned langs siden, flet fingrene modsat på ryggen, og på en indånding løft din brystkasse. Træk vejret. På en indånding løft armene op. Frem foran dig, og på din udånding venstre under højre, Garudasana, indånding, bryst og albuer mod himlen. Træk vejret. På din næste udånding, Humble Warrior med armene krydset, Garudasana, skulder mod knæ. Sæt hænderne til underlaget, højre hånd lidt længere frem, træd venstre fod tilbage, side planke. Løft venstre arm op imod himlen, løft hofterne. Og på din udånding, ræk armen op langs øret og træk dig selv langt, træk vejret. Indånding op mod himlen, tilbage til underlaget, planken stilling og hele vejen ned på maven. På din indånding, kobra. Udånding til dit hundestræk. Træk vejret. Indånding, sideknuderne op. Udånding, hop, gå eller spacer frem til forkanten af yogamotten. Åben bryst og hjerte. Ræk dine arme hele vejen op mod himlen, root to rise. Udånding, hænderne foran hjertet, twist til højre. Indånding, løft armene, stræk benene. Udånding, twist til venstre. Indånding, armene op langs ørerne, Utkatasana. Udånding, armene bag dig. Denne gang fletter du fingrene, trækker armene væk fra dig. Balancer på venstre fod og strækker dit højre ben bag dig til din kriger 3. Træk vejret, slip kæben. Og begynd langsomt at finde din kriger 1 med hænderne på ryggen. Når du lander her, løft din brystkasse op. Og på en indånding, ræk armene op mod himlen. Samme sekvens, udånding højre under venstre, Garudasana. Indånding, albuer og bryst til himlen. Udånding, fold igen. Sæt begge håndflader til underlaget. Træd igen tilbage til planken. Venstre fod tilbage til højre sideplanke. Venstre arm op imod himlen. Og denne gang træder du den øverste fod bag dig til Wild Thing. Åbner dine hofter måske op på tåspidserne på bagerste fod. Løft brystet. Løft hjertet. Træk vejret. Og vend langsomt tilbage til plankenstilling. Hundestrækket herfra.
Indånding sideknuderne op. Og ræk hele vejen frem til planken og ned på maven. Ræk venstre arm frem foran dig, buk dit højre ben, grib fat i foden. Løft det bukkede ben op, og på en indånding løft dit hoved, din venstre arm, dit venstre ben. Træk vejret. Langsomt slipper du hænderne, fødderne, sætter håndfladerne til underlaget, kobraens stilling på din indånding, og tilbage til hundestrækket på din udånding. Indånding sideknuderne op, udånding træd frem til dine hænder, åben bryst og hjerte. Denne gang folder du på din udånding fra dine hofter. Indånding rækker armene hele vejen op mod himlen, root to rise. Udånding twister til din venstre side. På din indånding stiller dig hele vejen op, stræk arme og ben. Udånding twist til højre side. Benene forbliver bukket her. Indånding ræk armene op langs ørerne, Utkatasana. Udånding armene rundt på ryggen, flet fingrene modsat, balancer på din højre fod og stræk dit venstre ben tilbage til kriger 3. Træk vejret. Langsomt bagerste fod tilbage på yogamåtten til din kriger 1. Når du lander med hælen i underlaget, løft din brystkasse med hænderne flettet på ryggen. Indånding ræk armene op mod himlen. Udånding armene frem foran dig, venstre under højre. Indånding løft op, Garudasana. På din udånding vend tilbage til et stående foroverbøj her. Lad håndfladerne finde underlaget, venstre hånd frem. Højre fod oven på venstre, sideplanke. Ræk højre arm op imod himlen. Træd din øverste fod bag dig til Wild Thing, måske helt op på tær. Løft dine hofter åben, ræk din bryst og dit hjerte op mod himlen. Indånding løft armen op. Vend tilbage til planke og hundestræk. Indånding sideknuderne op, udånding frem til planken, hele vejen ned på maven. Buk dit venstre ben, venstre hånd til foden, højre arm frem foran dig. Tryk foden ind i hånden, så det bukkede knæ løfter sig, og på en indånding løft dit hoved, din arm, dit strakte ben. Træk vejret. Langsomt slipper du, sætter håndfladerne ud for brystet, klar til en kobra, og på en indånding løft op. Udånding til dit hundestræk. Indånding sideknuderne op. Udånding træd frem til forkanten af yogamåtten. Åben bryst og hjerte på din indånding. Udånding fold fra hoften. Indånding skuldrene tilbage, armene hele vejen op mod himlen, root to rise. Udånding hænderne til hjertet. Indånding ræk armene op langs ørerne, root to rise. Udånding fold for hoften, find gulv eller skinneben. Indånding åben, bryst og hjerte. Træd tilbage til dit hundestræk. Næst dine håndflader. Indånding højre ben op mod himlen. Udånding før foden ind mellem hænderne. Bagerste knæ til underlaget. Stil dig hele vejen op i stillingen her. Drej overkroppen en anelse til venstre. Placer venstre hånd på din bagerste hæl. Sug benene mod hinanden. Og ræk din højre arm op langs øret her til en halv camel pose. Bliv ved med at suge benene mod hinanden. Træk vejret. Aktivitet omkring maven og så møllehjul hele vejen tilbage til underlaget. Løfte bagerste knæ, hop foden lidt frem til pyramidestillingen, hælen ind og ned, og fold ud over dit forreste strakte ben.
Venstre hofte lidt frem, højre balle lidt tilbage for mere plads. Buk det forreste ben. Træd den bagerste fod lidt tilbage, sæt knæet til underlaget og sving din bagerste venstre fod ind frem foran dig og sæt dig ned på din bagdel, højre ben strakt, venstre bukket. Indånding mini wild thing, højre arm op langs øret. Udånding ræk begge arme rundt til dit strakte ben og twist en anelse i et forwardbøj. Indånding wild thing. Udånding mod dit strakte ben. Twistet forwardbøj. Sidste gang indånding, løft hele vejen op her til wild thing. Udånding frem mod dit strakte ben, og denne gang bliver du lidt. Sæt venstre hånd på ydersiden af dit strakte ben, højre hånd lidt bulldog-agtigt til underlaget og fold og twist en anelse. Herfra løfter du op, sætter dig på din bagdel, sætter begge fodsåler i underlaget, griber fat i baglårene og løfter fødderne op for gulvet til Navasana. Måske bliver du her. Måske begynder du at strække benene, måske slipper du baglårene og rækker armene frem foran dig, for brystet løftet, lidt ligesom du havde med dine hænder flettet på ryggen. Langsomt ruller du hele vejen ned på ryggen, trækker knæene ind til brystet. Strækker dit højre ben mod loftet, venstre ben mod gulvet og rækker op i en mavebøjning. Sam hænderne foran hjertet tilbage til underlaget, løft overkroppen med modsatte ben løftet. Og det gør du i dit eget tempo, skiftevis. Det ene ben mod gulvet, og det andet ben løftet mod himlen. Grib fat i baglårene, rul hele vejen op i skrædderstilling. Stil dig op i stående forwardbøj og træd tilbage til dit hundestræk. På en indånding venstre ben op, udånding før foden ind mellem dine hænder, sæt bagerste knæ i gulvet, stil dig op. Drej til din højre side, sæt højre hånd på hælen bag dig, sug benene mod hinanden og løft venstre arm op langs øret til den her halve camel pose. Bliv ved med at suge benene mod hinanden, løft brystet op. Træk vejret. Og møllehjul på din udånding hele vejen ned til underlaget. Løft det bagerste knæ, hop bagerste fod lidt frem og drej hælen ind og ned til din pyramidestilling. Herfra folder du ud over det forreste ben, trykker højre hofte lidt frem, venstre balle lidt tilbage. Buk det forreste ben, hop bagerste ben lidt tilbage og før din højre hæl ind under dig frem foran sædet, stræk det venstre ben. Højre hånd bag dig, indånding wild thing. Udånding hele vejen over mod det strakte ben og twist ind i noget, der minder om et forwardbøj. Indånding højre arm bag dig hele vejen op igen til wild thing. Udånding tilbage til underlaget og mod dit højre ben endnu en gang. Sidste gang her. Indånding armen bag dig, løft hele vejen op, wild thing. Udånding til dit strakte ben, og denne gang bliver du lidt i stillingen. Måske får du fat i din fod med højre hånd. Venstre hånd bulldog-lignende i gulvet. Herfra sætter du dig hele vejen op, sætter fodsålerne til underlaget endnu en gang. Denne gang griber du en blok, placerer den ind mellem dine fødder. Gå fødderne lidt væk fra dig, så du er i en meget udstrakt bridge pose. Lad alle 5 fingerspidser finde hinanden. Strakte arme. Løft hofterne op, tryk hælene godt ned i underlaget og se om du kan løfte blokken med dine fødder i den her udgave af Setu Bandha. Du kan måske række armene over hovedet igen.
Holde armene løftet for gulvet, fingerspidserne presset sammen. Træk vejret. Lidt mere baglår end bro her. Ræk armene ned langs siden, tilbage til underlaget. Og kravl fødderne tættere for din bagdel med hoftebredde imellem. Træk knæene op til brystet, giv dig selv et kram, sæt fødderne tilbage til underlaget, stadig hoftebredde her, og så løfter du hofterne op i bro, Setu Bandha. Måske har du fat i kanterne af yogamåtten, måske fletter du fingrene på ryggen. Ræk ud igennem knæene, brystet der rækker op imod hagen, sådan en fornemmelse af at trække kroppen lidt fra hinanden. Træk vejret. Og langsomt ruller du rygvirvel for rygvirvel tilbage til underlaget. Stræk dine ben. Bare for et øjeblik. Shavasana. Du kan vælge samme stilling igen, Setu Bandha, denne her supported bridge pose, eller du kan sætte hænderne ved ørerne og finde den fulde bro. Alt det er fuldstændig op til dig. Er du nede i den supported bridge tættere på gulvet, så kan du vælge at flette fingrene under bagdelen igen, eller gribe fat i kanterne af yogamåtten. Til den fulde bro, aktivitet. Herfra løfter du op på hovedet, lige trækker overarmene tilbage ind i skulderledene for at finde styrke omkring her. Trykker gulvet væk med fødder og hænder og løfter hele vejen op i bro. Skub brystet væk fra dig, væk fra fødderne. Træk vejret. Hvor længe du bliver her er helt op til dig. Når du er klar, kan du kigge mod loftet, sænke baghovedet til underlaget, strække dine ben, strække dine arme. Buk benene. Træd dine hænder med håndfladerne nedad ind under bagdelen og stræk dine ben for lidt massage til dine håndled. Træk vejret. Igen bukker du benene, trækker hænderne fri. Her finder du constructive rest eller fuld shavasana. Bliver liggende lige så længe, som du har tid til. Tak fordi jeg måtte guide dig. Ha' en god dag.